Ja. Og vi skal den vej. Åh. Skal vi ikke køre den vej der? Så kører du først. Jeg kan godt forestille sig, at du har drukket noget gæret et eller andet. Kom, kør den. Du kører først. Så kom, vi kører videre, jeg vil. Kom, vi kører videre. Ja. Kan du finde ud af at køre på fortovet der? Så kører vi en lille tur. Ja, så kører du op på fortovet. Du kører op på fortovet. Og vi kører helt ned til enden. Nej, så kører vi kører lige en tur rundt om husene. Nej. Nu må du køre videre. Og køre forrest. Nej, det skal du ikke. Du skulle have kørt op på fortovet. Men nu må du køre lige ud. Nu er du kørt herned. Så drejer vi herhen, for kom, vi kører den vej. Kom, vi kører den her vej. Ja, kom. Vi kommer ned og kigger på toget jo. Kommer du med? Jo, kom. Du kører bare. Kommer jeg også. Ja, jeg kommer med. Virker det? Så kører vi bare en lille tur. Det er godt, Philip. Ding, ding, ding. Ding, ding. Skal ikke bremse sådan der. Ding, dang, du. Så skal vi igennem de der 2 røde døre der, Philip. Ja. Ligesom den vej, den vej skal vi også prøve at køre igennem. Så prøv at trække igennem her. Men det kan køre igennem. Ja. Ja. Kom. Der kommer nogle bagved os, der også skal igennem, Philip. Skal jeg skubbe dig lidt? Det gør jeg da godt selv, kan jeg se. Kom. Kom så, lille ven. Ja, 1, 2, 3. Det var et dårligt skub, Philip. Op igen. Ja. Nej, det... Han har simpelthen lige lært det. Han har lige lært det for en time siden. Ja, vi cykler. Så kører vi igen. Lige ud igen. Ja, så stiller du den lige der. Sådan. Ja, så kører vi. Ja, det er rigtigt. Kom du. Ja. Og så trykker du lidt på pedalen. Sådan, flot, Philip. Ja, det er dig, der kører hurtigt. Der kommer toget. Skal vi gå op og kigge på toget? Nu er det væk, tror jeg, lige om lidt. Så kører vi bare videre.
Er det hårdt at cykle? Ja, det er det lidt. Har du fast? Så bare derudad. Så går det ned ad bakke igen, Philip. En lille smule i hvert fald. Ja, jeg skal bare holde øje med, hvad det er, du gør, ikke? Kig på vejen. Ja, kør du bare lidt videre. Kan du se en and? Ja, kan jeg også. En armbedykker, tror jeg det er måske. Pas på dem, der går der, Philip. Så kører jeg over på den anden side. Så vi ikke kører ind i dem. Det er godt, Philip. Ja, nå, skal vi bare lige det? Så må du jo køre derudad. Du er træt, unge mand. Hvad kilder? Kilder din mave? Nå. Jamen lad os køre lidt videre, så skal vi lige, så er vi snart hjemme igen. Hvad skal du det næste? Kør ud på vejen igen. Sådan. Ja, vi er snart ved at være hjemme igen. Det er rigtigt. Ja, vi skal dreje herhen ved stenen, ikke? Prøv at køre herud igen, det er smartere. Kom. Jeg venter her. Prøv at krab. Kan du få den af, Lille? Sådan. Så skal du køre på fortovet her. Jo, det skal du. Jo, ellers så trækker vi hjem. Det er meget simpelt. Så jeg skal køre her på vejen, og du skal køre op på fortovet. Så kører vi. 2. Kan du selv sætte i gang? Ikke. Øj. Vent lidt. Øj. Philip, gå lige op på fortovet igen. Ja, det bliver du lige nødt til. Lige op på fortovet, skal jeg nok hjælpe dig. Ja, skal jeg. Og løft den. Ja, og så tager den. Det kan du godt. 1, 2. Lad os se, det gik fint. Nej. Så, sæt dig op, så skal jeg sætte dig i gang, hvis du ikke selv kan. Så er vi op på. Høj. Vent lidt. Det er det, jeg skal pege lige ud. Sådan. Er du klar? Ja. Godt, så kører bussen. Sådan. Hej. Øj. Ja, så må du lige komme op igen. Men det er ikke så nemt. Det skal man da øve sig på. Op. Ja. Vent lidt. Så prøv lige igen. Så stil lige cyklen på rad. Ja, nu skal du ikke køre det ud, så er du klar. Så er du ude, mester. Og så. Ja.
Godt, Philip. Ja, sådan gør man. Det er meget fint, Philip. Kører du ikke ned? Nej, det kan nemlig godt. Bare du holder øje med stigen, ikke? Skal ikke kigge på mig. Kig på, hvor du kører hen. Juhu. Og så pas på bilen dernede, ikke? Og så kan vi køre ind på vores egen vej her. Så må du godt køre på vejen her, ja. Ja, yes. Så kan du fortælle det til mor. Så stopper du herhen. Ja. Der. Stop du bare der. Nå, så der da. Godt.